Hej, jeg hedder Margrethe Vestager, og det her, det er min nye bog. Den hedder Politik, Magt og Stemmer, der tæller. Den handler om, hvordan vores samfund fungerer. Den er egentlig til børn, så pas godt på den. Men måske er der en voksen eller to, der også kunne få noget af at læse den. God fornøjelse.